Tingstedt pokalsejr over Randers i, her i onsdag aften. Du kommer ind for starten af den her leg og får scoret 2 mål. Hvad var det for en kamp at komme ind i dag? Ja, det var en svær kamp. Eller det, vi havde det i hvert fald svært i første halvleg. Og ja, Randers er aldrig et nemt sted at spille, og de fik pres altid ned. Men jeg synes, vi kom ud med noget god energi i anden halvleg, og det gjorde så vi fik vendt kampen. Ja, dine 2 mål. Kan du lige sige lidt ord på de 2 scoringer? Det var nogle lækre mål, sådan set udefra set. Ja, det var skønt. Først Helenius, der tager et fint løb i dybden, der gør plads til mig, og spiller Klyngemark en god bold, der får egentlig taget et lidt dårligt touch, men får rettet op på det og får sparket den ind via en fod, tror jeg. Og det andet mål var en fin bold for Stefan, hvor jeg faldt lidt ud i siden og kunne tage træk ind og skyde. Så ja, skønt. Og du har før scoret i Randers. Er Randers et favoritsted for dig at spille? Det ved jeg ikke. Jeg kan godt lide at spille Randers. Åbenbart lykkes de 2 gange, men nej, det ved jeg ikke. Det er selvfølgelig bare dejligt at score målet, om det så er i Randers eller hvor ellers det er. Det betyder ikke så meget. Og så en pokal kvartfinale venter i foråret. Hvordan lyder det i dine ører? Jamen, helt perfekt. Vi gik ind til den her kamp med en forhåbning om at gå videre, og det fik vi gjort, så dejligt.